Studerende undervisere kan arbejde med kreativitet i undervisningen på den måde, at kreativitet og traditionel viden er jo ikke forskellige fra hinanden. Det kan sagtens integreres, det at tænke nye idéer og skabe samtidig med de almindelige emner, som er i undervisningsforløbet. Men det, der er vigtigt, det er, at man anerkender, at den måde, man evaluerer på, ikke kun er på det, man kan huske med de traditionelle karakterer, men anerkender for, at man skaber noget nyt, og man skaber ny indsigt, og man skaber anerkendelse af gode måder at samarbejde på. Det er også vigtigt, at man tænker den kreative proces i udviklingen af undervisningsmateriale. Det vil sige, at underviserne tænker, hvad er det, der motiverer mine studerende? Hvad er det for nogle samfundsrelevante problemstillinger, som jeg kan connecte til? Hvordan skaber jeg løbende et undervisningsmateriale, i stedet for bare at bruge det, der eksisterer? Og sidste, så er det jo ret centralt for os, at omgivelserne af miljøet er kreative. Det vil sige, at man har emner, man har teknologier, man har materialer til at udtrykke og dele med. Og man laver forbindelser til omgivende samfund i forhold til nogle erhvervssamarbejder eller kommunesamarbejder, så man bruger reelle, praktiske problemstillinger, hvor der er noget at løse.